Karina, du blev trampet i hovedet af en hest. Hvad skete der så efterfølgende for dig? Jamen, der sker jo det, at jeg får brud heroppe over og i mine kæber. Og simpelthen det her bliver trykket 1 centimeter ind i mit ansigt, eller ind i hovedet på mig. Og så får jeg lavet plader heroppe, og jeg får rekonstrueret næseryggen. Og jeg fik jo flækket læben helt heroppe over næsen, og det blev selvfølgelig sygt. Kunne du fortsætte med det arbejde, du havde? Du var lige nyuddannet revisor. Nej, det kunne jeg ikke. Jeg er i flexjob den dag i dag, fordi at jeg ikke kan have et fuldtidsjob. Men ikke nok med, at du var ude for de her grimme ting. Du kom også til at kæmpe med dit forsikringsselskab bagefter. Jamen, det gik ud på, at de i første omgang underkendte min mengrad. Og hvor kommer julemand og kaptajn så ind i billedet her? Jamen, det er faktisk min neuropsykolog, jeg gik til, der anbefaler mig, at jeg skal til at få en advokat på, fordi han nok godt vidste, at min men ville være omfattende. Og han anbefaler mig så julemand og kaptajn. Og hvordan har det så forløbet for dig med dem, som bisidder? Det er forløbet rigtig godt. De har formået at overtage, hvad skal man sige, alt den byrde, det er at have en kamp i gang med ens forsikringsselskab, fordi jeg var jo ikke inde i alle de der klausuler og regler, og de kunne jo skrive en hel stil om, hvad de synes, og hvorfor de synes, at jeg ikke skulle have min retmæssige forsikring. Og hvad er det så endt med? Jamen, det endte jo med, at jeg var i byretten, og jeg fik medhold i, at jeg skulle have den fulde erstatning. Har du fået det medhold, hvis ikke du har haft julemand og kaptajn med på sidelinjen? Nej, det tror jeg ikke. Jeg havde slet ikke hverken overskud eller ressourcer dengang til at køre mod mit forsikringsselskab. Altså, det har man ikke efter sådan en skade. Så hvis du skulle sige noget om julemand og kaptajn i dag i forhold til din sag, hvad vil det så være? Jamen, de har hjulpet mig utrolig meget. Og ligesom taget over, hvor jeg ligesom ikke havde ressourcerne til det. Også hvor de har absolut en kendskab og en viden inden for den her situation, eller for de her situationer med sager og erstatningssager.